Hej og velkommen til Spilbrikken. I denne her video vil vi komme med hver vores top 10 over de spil, som vi synes er rigtig gode. Ja. Vi har valgt dem ud fra kriterierne, hvis du kun må beholde 10 spil, smid resten ud. Hvad for nogle vil du så beholde? Jeg synes, vi skal lægge ud med damerne først. Ja. Jamen, nummer 10 hos mig, det er Seven Wonders. Det er et kortspil, et card drafting spil, hvor man har en række kort på hånden, vælger en af dem, sender resten af bunken videre til den næste spiller, får en ny bunke. Så det sker samtidig, så du vælger hele tiden samtidig. Det synes jeg er rigtig fed ting ved det her spil. Man er hele tiden i gang. Det er ikke sådan noget med, at du sidder og venter, hvornår bliver det min tur, eller et eller andet. Du er hele tiden på, det går hurtigt. En anden fordel ved spillet, det er, at der er mange måder at score point på. Det synes jeg også er rigtig godt. Der er mange muligheder at vinde på, og så er det sådan et meget socialt spil. Det er et godt spil, det kan jeg rigtig godt lide. Ja, og igen et spil, hvor der hele tiden kommer udvidelser til. Ordet Seven Wonders giver sig lidt, og de har også selv sagt, at der kommer 7 eller expansions til det her spil. Og den sidste nye, som hedder Babel, er igen også et fremragende expansion, så det kan kun anbefales. Ja, rigtig godt spil, også med expansions. Og rimelig simpelt og kan få hele familien med. Lige i starten ser det måske lidt vanskeligt ud, men det går faktisk ret stærkt med at komme ind i, hvordan mekanismen er, og simpelt og rigtig godt. Godt valg. Min nummer 10, kunne man måske godt sige lidt ligger i den samme sværhedsgrad. Det er Lords of Waterdeep. Igen her et spil, hvor alle kan være med. Det temamæssigt måske ikke det stærkeste spil. I hvert fald ikke hos os. Det foregår lidt i en fantasiverden med troldmænd og krigere eller warriors og wizards. Men hos os der er det altså mere lilla cubes og orange cubes. Men ja, godt spil. Ja, og kan vi kun sige, at den expansions, som er kommet, er et must i det her spil. Det er et rigtig, rigtig godt spil, men expansion gør, at det løfter det her spil til nogle helt andre højder. Ja. Så min nummer 10, Lords of Waterdeep. Godt valg. Jamen, nummer 9, der har jeg et spil, der hedder Five Tribes. Det er et spil, hvor spilbrættet ændrer sig hele tiden, fordi du skal rykke nogle brikker, som så gør, at den næste spiller ikke har de samme muligheder. Det er en meget sjov mekanisme, meget unik mekanisme. Det er ikke rigtig noget, vi har set sådan før rigtig spil. Det gør det lidt specielt og gør det sjovt. Det er nemt at finde ud af. Det tager en times tid at spille, men umiddelbart vil jeg sige, at det er sådan noget, alle kan være med til. Og stadigvæk er det også taktisk. Det synes jeg er et godt spil, som fortjener en 9. plads. Godt valg. Rigtig godt valg. Min nummer 9 er så nok det ekstremt modsatte. Det er et ældre spil, som først blev lavet af Games Workshop, og som senere hen er blevet udgivet, jeg tror faktisk det er Fantasy Flight Games, der har lavet den sidste udgave, og det er Warrior Knights. Warrior Knights er en fantastisk taktisk spil. Det er kampen om kongedømmet, hvor man har sin egen lille baron og hans krigere, og ikke nok med, det er et krigsspil, hvor det gælder om at slå hinanden oven i hovedet, så er det et kampen om både tronen og magten, hvor man skal til sådan nogle agendas, hvor man skal vælge om der er nogen, der skal sættes til nogle øde øer, han har sagt. Og så også samtidig kampen om kirken. Kirken, ja.
som er en lige så vigtig del af spillet. Så et rigtig, rigtig taktisk spil, hvor det gælder om at være på stikkerne hele tiden. Til det er der også en expansion, som den gør noget for spillet, men den er ikke et must. Den ændrer spillet lidt, men den er ikke... Nej. Den er ikke afgørende. Nej, og den er også svær at få fat i, fordi den ikke bliver lavet mere. Så man kan sige, det er ikke et must, og det gør heller ikke spillet meget dårligere ikke at have den med. Så nej. Warrior Knights, min nummer 9. Ja, det er også et godt spil. Nummer 8, der har jeg valgt Puerto Rico. Puerto Rico er et klassisk handelsspil, hvor du har nogle forskellige roller, du kan påtage dig. Du kan være kaptajn og så sende skib på søen, eller du kan være byggekonstruktør og vælge, at nu skal vi alle sammen bygge bygninger. Du tager simpelthen, når det er din tur, så vælger du en handling, som alle spillere skal udføre, eller hvis de kan. Det er et taktisk spil. Det kan godt være lidt komplekst, men personligt synes jeg, det er super sjovt. Og vi spiller det slet ikke nok, hvis du spørger mig. Det falder ikke lige så god jord hen hos mig, men hey, et rigtig, rigtig godt spil, og blander en del af de her mekanismer. Der er noget trade, og der er noget worker placement, der er nogle forskellige af de her mekanismer, som spiller ind, og hey, bundsolidt spil, det kan ikke siges andet. Godt valg. Min nummer 8 er In the Light Side. Det er Camel Up. Camel Up er et spil, der kom i 2014. Rigtig sjovt spil. Det går under betegnelsen party game, altså, men her i huset vil vi hellere kalde det sådan familiespil. Det er et spil, hvor alle kan være med. Det er, hvis svigermekanismen kommer på besøg, og man skal have et spil på bordet. Rigtig sjovt. Det gælder firkantet op og byde på et medløb med nogle kameler. Det gør man i hver runde, og så gælder det så også om hurtigst muligt at gætte på, hvem der bliver den vindende kamel til sidst i spillet, og også hvem der er den tabende kamel. Så et rigtig sjovt og hurtigt, og alle er med spil. Ja, det er et rigtig sjovt spil. Det er der ikke nogen tvivl om. Nej. Jeg kan godt forstå, at du har valgt det i top 10. Det er der ikke nogen tvivl. Nej. Nummer 7. Nummer 7. Der har jeg valgt et spil, der hedder Builders. Det er et kortspil, hvor du skal bygge nogle bygninger ved hjælp af dine arbejdere. Der kan være en lærling, der kan være en mester, forskellige. Og hver person har nogle kvaliteter, nogle særlige ting, de er rigtig gode til. Og til bygningerne, jamen der skal der bruges en række kombinationer af de her 5 egenskaber. Og så handler det egentlig om, at man skal sørge for at få samlet de rigtige mandskaber til at bygge bygningerne. Men du skal jo bygge mange bygninger, så var der godt til den ene, og måske ikke godt til den næste, du vælger. Det er sjovt, det er hurtigt, det er et godt spil. Det er ikke svært overhovedet, men stadigvæk, du skal lige følge lidt med i, hvad der sker. Ja. Ja, det er også igen i den her light end, hvor mere eller mindre alle kan være med. Rigtig sjov og rigtig gode mekanismer, der er i det spil. Min nummer 7 er igen også en af de her hurtige spil. Nu har vi lige haft et par stykker af dem her i rap. Det hedder Blueprint. Arbejdstegning, hvis man skal oversætte det til dansk. Ja. Det i al sin enkelhed går simpelthen ud på, at man får en arbejdsterning, og det skal man bygge ud af nogle terninger. Helt bevidst med 6 terninger, som den her terning nu er tegnet over. Og så gælder det at få dem kombineret i nogle rigtige farver. Så det er simpelt, rimelig hurtigt. Det tager cirka halv time, 45 minutter. Og alle kan være med. Det er et godt valg. Ja. Ikke mindst fordi, på plads nummer 6 har jeg Blueprint. Wow!
Der må vi lige sige. Så nej, det kan jeg godt forstå. Og også virkelig, virkelig nemt spil. Sjovt. Hurtigt. Ja. Kører over de her 3 korte runder, hvor der bliver afgjort point hver gang, og så tæller man pointene sammen til sidst. Så man skal ikke hænge så meget med snuden, bare fordi man har tabt den ene runde. Nej. Så vinder man måske den næste, hvis man er lidt snedig. Det er det. Din nummer 6. Min nummer 6 er et banebrydende spil, som kom her for... der har vel snart et par år på banen. Dominion. Et kortspil, hvor man køber kort, det hedder deck building spil, hvor man køber kort fra en samlet pulje, det vil sige, der ligger 10 bunker af kort, og dem kan jeg købe, og dem kan min modstander købe, og så gælder det op ud af 5 kort, og få penge nok, og få de rigtige kort og de rigtige kombinationer, til i slutningen af spillet at få skrabet så mange victory points sammen. Komme et hav af expansions, altså simpelthen hvor de her kort er lagt i nogle kasser med nogle temaer. Der er Seaside, som er sådan lidt... pirat-tema. Lige præcis. Og så er der Dark Ages, er det den her? Jo, Dark Ages, som er sådan vække de døde, gør noget, det er ondskaben. Det er sådan meget mere at være ond ved de andre. Der er nogen, der giver ekstra penge. Altså, der er en masse forskellige temaer. Ja, og utrolig mange variationer af det spil. Man så simpelthen enten med en terning, eller så kan man gå ind og tage diverse apps, som der nu er lavet til det her spil, og så randomiser man simpelthen, hvad det er for nogle 10 kort, der ligger på bordet. Solidt spil. Ja. Det må man sige. Ja.